næste video var jeg i gang med det her. Det var 2 sekunder, 5 sekunder, undskyld. Jeg kan tage 2 minutter her. Så nu handler det bare om at skynde sig og lave sådan make op. Jeg kan altså ikke se så lidt, så måske kan jeg lige ved siden af, fordi der står min telefon. Så kan jeg måske se lidt bedre på kamera. Ja? Det må du ikke sige nu. Det må du ikke sige, jeg er i gang med at sige. Så skal vi have fuldt her. Hun var lige i gang med at sige et eller andet. 100 et eller andet. 100 subscribers et eller andet. Det vil mig ikke vide endnu. Om hun bare siger ja. Okay. Ja. Så Cecilie, hvis du ser med, så har jeg brugt det. Læbstift. Hvad fuck laver du lige i baggrunden? Hvis Fremmeri, så er der jo så hej. Fremmeri er ikke derude. Fremmeri er dum. Ej, okay. Undskyld, hvis du hedder Fremmeri. Det er bare på grund af hendes store søster fucking dum. Altså hvis I ser med, så undskyld. Hvad siger? Hvorfor gav min lipgloss? Okay, jeg leder lige efter min lipgloss. Jeg fandt min lipgloss. Men jeg håber, I synes, min makeup er godt. Hvis I synes, det er nok godt, så skriv lige noget i kommentarfeltet. Lige hernede. Vi ses!